Arkadaki değil. Çok. Bir tane. Ja, det står der for Renault lige ude foran, som ikke plejer at skulle holde det. Det er fordi, jeg startede en ny Renault-butik, kunne jeg lige lægge mig til. Umiddelbart så kan jeg se, at der er kommet en bilforhandler ind. Så kigger vi ind. Ja, bil. Det er sjovt, der er kommet en bilbutik. Det kan jeg huske, at jeg studsede over første gang, jeg så. En ny butik med biler. Det er første gang. Det er ligesom den bedste far har, bare parkeret farve. Det står dig til og rinder, at det er bilforhandler. Så der var rigtig mange biler. En første så en bil, ja, det kunne da være meget sjovt.